Hej alle sammen. Velkommen til den her video. I dag skal jeg fortælle 6 ting om mig selv. Og ja. Hej alle sammen, jeg hedder Sara. Jeg kommer fra Tyrkiet. Jeg har 1 papegøje og 5 skildpadder. Jeg bor sammen med mor og far, storesøster og mine dyr. Min yndlingsfarve er regnbuefarver. Min yndlingsdyr er alle dyr. Og hej, jeg hedder Selina, og jeg kommer fra Tyrkiet, og jeg har 1 skildpadde derhjemme. Og jeg bor sammen med min mor, storesøster og min skildpadde. Og min yndlingsfarve er regnbuefarver. Og min yndlingsdyr er panda. Hej, jeg hedder Melissa, og jeg kommer fra Tyrkiet, og jeg har en skildpadde. Og jeg bor sammen med min mor, lillesøster og min skildpadde. Og min yndlingsfarve er blå, lyserød og lilla. Og jeg kan lide alle slags dyr. Hej, jeg hedder Damla. Jeg kommer fra Tyrkiet. Jeg har en papegøje og 5 skildpadder. Jeg bor sammen med min mor, min far, min lillesøster og mine dyr. Min yndlingsfarve er sort og hvid. Mine yndlingsdyr er papegøje og skildpadder. Tak fordi I gad at se med i den her video. Husk at give et like og abonnere.